Om 5 dage starter FIFA 23 webappen. Så vi er i gang. Store penge ind på webappen. Åbne fucking hygge. Og jeg har lavet et par videoer, hvor jeg siger, at FIFA 23 bliver kun for de loyale gutter. Og det er no fucking joke. Jeg ville ønske, at jeg på Twitch havde gjort det. Jeg havde lavet sub mode, og så ligesom bandet de subs, som så var nederen. Dem, som ikke kunne udvikle sig til at køre lækkerheden i chatten. Og jeg lavede lige en lille stream her på 50 minutter. No cam, no mic, ingen cam, ingen mikrofon. Med medlemsmode på, og alle streams fra nu af bliver ren medlemsmode. Lige meget om det er på fod, og lige meget om på fodboldkanalen eller gamingkanalen. Jeg streamer ikke på den her kanal, jo vel, men den er flest op, så derfor laver vi lige videoer om det her også, ikke? Vi er gang med en liste. Står du ikke på den her liste, så får du permaban. Det her, det er en liste for dem, der er medlemmer på kanalen lige nu. Man kan selvfølgelig godt nå at komme på listen, ikke? Det kan man godt nå. Ja, det kan man godt nå. Man kan godt nå at ramme listen, ikke? Der er også flere, der skal ind på listen. Men det var dem, der lige var der i streamen nu. Og ja, dem, der kommer på listen, det er dem, som undgår permaband. Resten får permaband. Det vil sige dem, der ikke står allerede. Det vil sige sådan en som Kjell Axel. Kjell er jo medlem på kanalen, men han, ja, han klarer ikke cuttet. Kjell, han er barnlig. Han er voksen mand, men han er barnlig. Og derfor så kan vi ikke have Kjell på kanalen. Selvom Kjell egentlig er en top donator her på YouTube. Jamen, jeg kan ikke bruge ham til noget, hvis han er ligegyldigt, hvor meget du donater. Det vigtigste er bare, at du opfører dig lækkert, at du passer ind, ikke, du ved. Hvis du sidder og mimer hele tiden med en eller anden lort, jamen, så er du gået forkert, ikke. Og her er den foreløbige liste til dem, som undgår permaban, ikke. Vi har Kingpin, og Bastian, ikke? Vitus, Nikolaj, Himmelmisten, PP og Neptun hedder den, ikke. Frederico, Drakkenyl, som lige ramte medlemmet, og så har vi de tre selvskrevne her, Sarkos, Fiore og Fisti, de er mods på kanalen, ikke? Det er dem, vi har lige nu, som kan være på kanalen, ikke? Det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 viewers, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja, 12 viewers lige nu, som er velkomne på kanalen. Det er pisse hårdt, jeg kan godt se det, men det er dem, som lige nu klarer kortet til at kunne støde på kanalen. Sådan er det. Og så må vi se, om man skal på listen eller ej. Det er op til jer. Det er ikke noget, jeg har noget med at gøre. Skal du på listen? Alle loyale viewers bliver noteret her i løbet af de næste, ja, næste uge, 14 dage. Selvfølgelig kan man også nå det bagefter, men det kræver jo, altså er du på listen, jamen så kræver det for det første, at du er medlem. Vi noterer alle medlemmer på kanalen, og så holder vi øje med medlemmerne, om de skriver lækkert. Indtil videre er der ikke nogen af dem, der skriver noget lort i chatten. Og alle streamsene bliver medlem only mode. Simpelthen, der bliver no exceptions. Det bliver ikke, vi kommer ikke til at ændre på det. Det bliver desværre. Desværre skal man betale for at joine. Desværre, babbe. Jeg kan godt se det hårdt, jeg kan godt se det belastende, men her fucking er vi. Det er en konsekvens af flere års negativitet, som kulminerer nu. Flere års negativitet, som flere års hyggesviner, flere års dårlighed, som kulminerer nu. Og skal vi have det til at fungere, jamen så nytter det ikke noget, man bare kan få band og lære ny account. Det skal koste. Det koster som sagt. Her på gamingkanalen koster det 29 kroner om måneden, det vil sige cirka 1 kroner om dagen, for at kunne connecte. Samtidig med, man så også skal opføre sig ordentligt, fordi hvis du er medlem, lad os sige, at for eksempel Drakkenyl, han er medlem, og han skriver et eller andet helt vildt lort, jamen så får han selvfølgelig permaban. Død. Så må han over på en ny account og være medlem der. Død. Ikke? Altså, det kan du ikke, for eksempel. Det går jo ikke, vel? Så ja, sådan er det. Skal du på listen, jamen så rammer du medlem over på ikke på minkanalen her, så rammer du over på gamekanalen, hvis du skal kunne skrive i streamen. Jeg kommer ikke til at fjerne medlemsmode nogensinde igen. Det giver ikke mening, jeg får ikke noget ud af det. Jo, jeg får nogle ekstra mobile pay donations og så videre. Jo, ja, det kan jeg godt se, men det kan jeg ikke bruge til noget. Jeg vil kun have lækkerhed. Det skal være sådan, så når jeg har sådan en lækker stream, og vi går i seng, og så ligger man med fornemmelse af, okay,
Det var lækkert. Vi fucking var der. Der var ikke nogen, der var baby i hjernen. Bup, vågner om morgenen. Okay. Rammer lige lidt motion. Okay. Vi klarer et stream. Det bliver lækkert med de lokale gutter. Ja, du kan se den her liste her. Den her de loyale viewers, ikke? Det er det, den hedder, den liste. Så noterer vi på listen, du ved. Så kan man komme på listen. Ikke? Hvis man er varm, så er man på listen. Og hvis man ikke er på listen, så er man ikke på listen. Så kan man bare ikke skrive. Man kan stadig se streamen og se videoer. Det kan man godt. Men du kan så bare ikke skrive i streamen, hvilket er det vigtigste. Godt, at sådan her ser det ud. Tak til de 12 medlemmer. Vi har også nogle flere. Vi kan godt fyre en Patrick på listen. Han kan godt støde. Ikke? Hvem har vi ellers andre, som egentlig er varme? Okay, ikke just det. Jeg kan godt huske Patrick. Hvem har vi ellers oppe på gamingkanalen? Olli måske, han er lidt baby, men Olli har vi også, har vi andre. Jeg kan godt være, at vi har andre. Nu kan jeg ikke lige komme på den. Jeg har selvfølgelig også andre, som jeg lige har glemt navnet på. Sorry, godt at se. Men ja. Sådan her ser det ud. De loyale gutters. Desværre skal man være medlem for at få den fede stemme i 2023. Hellere have mindre viewers, men mere lækkerhed. Okay? Så jeg er folk som Kjell, Axel, og så videre, og så videre. Jeg ved ikke, hvorfor den får op her. Det er noget værre ord. Folk som Kjell, Axel, og så videre, Sitten, og så videre, og så videre. Markus Madsen, og så videre. Alle dem, som er nederen og rammer bunden. Jeg ved ikke lige, hvor skal det få kameraet her. Det er noget værre fucking lort. Jeg ved ikke, hvorfor den gjorde det. Men ja, jeg tror, det er okay nu, når jeg går dernede. Når jeg går stor, så bliver den baby, ikke? Hvis jeg går derned, så ser det bedre ud. Men ja, alle dem, som ikke har været til, det er pøenband. Eller de kan ikke skrive til dem, fordi de ikke er medlemmer. Og det bliver ikke ændret på. Desværre, jeg går ikke ind og ombander nogen. Det er ikke sådan, at jeg går ind og siger på kanalen, okay, nu ombander vi alle, så alle har en chance for at ramme medlemmer, hvis de har, du ved, på den account, de har. Nej, det er det ikke. Det er på den account, man har, så er man velkommen til den nye account, der er medlem på den account. Ja, det gør du da godt, du ved. Men jeg kommer ikke til at ændre mig. Du ved, hvis man har lagt mærke til det, så bliver det hårdere og hårdere for hver dag. Og ja, sådan her ser listen ud indtil videre. 12 navne på, og Monique Patrick, han også rammer den. Så må vi se, hvem der rammer den. Og ja, når jeg skal bruge 50-60.000 kroner på FIFA, ja, så skal jeg have stor lækkerhed i chatten. Det skal være lækkerhed. Det er storhed. Vi fucking er der. Vi støder. Jeg skal have stødigheden i chatten. Jeg skal ikke have noget barnlig negativ pis i chatten. Det kan man gå ind på, måske for eksempel Twitch. Der er der andre, der for eksempel streamer, hvor man godt må skrive lort, for eksempel. Fair nok. Så kan man bare gå derind og hygge. Men hvis man vil have Drakkes missekat, så skal man levere varen med storheden. Og desværre er det medlem. Godt, desværre er det medlem. Men det bliver ikke ændret på, hvis vi skal have noget storhed igen. Jeg regner med, at der er stream igen på søndag om 2 dage. Måske i morgen lørdag er der stream, eller så er der søndag, mandag, tirsdag, onsdag. Måske noget ProClubs. Men ProClubs er jo så kun for medlemmer. Ellers så må vi spille noget Heroes of the Storm og Kåre noget WoW. Jeg har lige mistet personniveau lige nu kort, fordi jeg er ved at blive sindssyg over FIFA. Så må vi tage gang i Fall Guys eller et eller andet. Vi skal have tiden til at gå, ikke? Så ja, vi finder ud af det, baby. Vi tager stille og roligt, og så finder vi ud af det, ikke? Men jeg ved ikke, om der er stream lørdag, men måske er der stream søndag, okay? Ja, der er stream søndag 100%, ikke? Og så er vi ved at være der, ikke? Ram listen. Ram medlemmer på gamingkanalen, hvis du skal være her. Og hvis du ikke rammer det, jamen, så er det også fint nok. Det gør ikke noget. Så kan du bare se streamen, men du kan så ikke ytre dig om streamen. Men desværre, det er jeg ked af, men jeg er sådan set ikke ked af. Jeg vil have lækkerhed i chatten, og det kan vi få på den, og den her måde her. Det er den rigtige måde. Så kører man 29 måneder, hvis man skal skrive chatten. Sådan er det. Ikke? Jeg vil tjene mere på ikke at have det her på. Men jeg vil have det her på for at kunne have de lækre misser i chatten. Dem, som fucking er der, dem, som ikke er nederen. Nu kommer FIFA 23. Det bliver det bedste FIFA nogensinde. Det bliver Icon Packs, det bliver Pisser Lort, det bliver Weekend League, det bliver
Et præcis, det bliver stor pakkeåbning, det bliver i hold til 60 millioner, det bliver pis og lort, det bliver prime Ernie, prime Zidane, prime Carlos, det bliver pis og lort og lækkerhed, ikke? Det bliver team of the year, det bliver hvad som helst. Gå da ram medlemmerne på gamingkanalen, hvis du har lyst, og hvis du ikke har lyst, så er det også scores, fair nok. Men sådan her kommer det til at se ud, mappe, og det kommer ikke til at blive ændret, okay? Vi kan ikke gøre, vi kan ikke til fuldskærm, fordi den fucker op. Goddags. Sådan her ser det ud. Sådan her ser listen ud lige nu. Måske der kommer nogle flere på listen her i løbet af de næste dage. Det tror jeg, der gør. Lad os se på det. Vi skal være klar til onsdag, hvor vi støder. Hvor jeg tilføjer og starter med 200.000 points. Og så tager vi den derfra og ser, hvad der sker. Ikke? 5 dage tilbage, hold ud, vi er der næsten, men jeg er ved at tabe surten over det, fordi fuck mand, hvor kan jeg ikke vente. Goddags, vi ses på onsdag, ikke? Og der kommer stream fra på søndag igen, okay? De lojale gutter, hej.